I den her aktivitet, der bruger vi en O-ball med huller i her. Man kan finde en hvilken som helst bold eller genstand med nogle huller i. Og så har vi et tørklæde her. Og så skal vi ellers forsøge at få tørklædet stoppet ind i bolden. Og vi kan trække tørklædet ud af de forskellige huller her. Og vi kan også se, om vi kan få tørklædet helt ud til sidst her. Men ellers så tage fat med et par fingre her, og så hive ud.